Dagen i dag skal bruges til kaffepauser, i hvert fald hvis man spørger organisationen Fair Trade. Judith Kyst, du står ved siden af Kalles kaffevogn her udenfor DR-byen. Hvorfor er det, vi skal drikke ekstra meget kaffe i dag? Jamen, det skal vi, fordi at efterhånden så har danskerne lært, hvad Fairtrade-mærket er. De er begyndt at se meget mere efter det nede i supermarkedet. Og nu vil vi godt sætte fokus på, at de 4 kopper kaffe, danskerne drikker i gennemsnit om dagen, der bliver 2,6 drukket uden for hjemmet. På vej, to go, på arbejdspladsen, på universitetet. Nu vil vi godt sætte lidt fokus på at træffe nogle etiske valg i det, man indtager kaffe, te og så videre på arbejdspladsen. Meningen med Fairtrade, det er jo, at producenterne får flest mulige penge ud af deres kaffebønner. Hvordan kan vi være sikre på, at det sker? Jamen altså, det der er med Fairtrade, det er jo, at i det øjeblik importøren køber kaffen fra det globale syd, fra kaffebunden, jamen så bliver der afregnet ved kasse 1 med det samme. Det vil sige, at der er ikke nogen mellemhandlere. Det er ikke sådan, at kunden først skal ned og købe en pose kaffe, og så bliver pengene sendt derud. Der er afregnet, når importøren køber kaffen. Men hvordan kan man få danskerne til at købe den her kaffe? Den er jo meget ofte dyrere end den almindelige kaffe. Er det ikke svært at overbevise danskerne om, at det her det er en god idé? Jo, men der er ingen tvivl om, at det, der er kunsten her, det er at vise forbrugeren, at når man køber Fairtrade kaffe, så gør det virkelig en forskel. Så tror jeg også, at forbrugeren er villige til at betale den forskel, der er. Og hvis der bliver handlet så direkte som muligt med kaffebønderne, så behøver det heller ikke at være voldsomt meget dyrere. Så jeg tror, det er et spørgsmål om at skabe den her bevidsthed. Kan du give et eksempel? Hvis jeg nu køber en pose kaffe til 30 kroner, hvor mange af de penge går så til bønderne i for eksempel Nicaragua? Ja, altså det bliver jo rundt tal, fordi kaffe bliver afregnet i dollar, så med den dollarkurs, der er i øjeblikket, som er lidt lav, så vil det jo typisk være, hvis det er fair trade, omkring en 8 kroner, plus 50 øre ekstra til sociale forbedringer. Men det, der er vigtigt, er, at det ikke kun prisen, den ligger altid højere. Den ligger altid i hvert fald de her 10 US dollar cents højere end verdensmarkedsprisen. Men det er også, at der er en stabil indtægt, så de ikke taber, når verdensmarkedsprisen går ned, og at man handler så direkte som muligt med producenterne. Må jeg så lige spørge om lidt forbrugeroplysning? Smager den kaffe så også bedre? Altså, Fairtrade-mærket er jo ikke en kvalitetsgaranti, men der sker jo det, at rigtig mange importørerne godt ved, at hvis forbrugeren skal give lidt mere, så vil de også have noget god kaffe. Så vi ser, at rigtig, rigtig meget af det Fairtrade-kaffe, der er på markedet, er rigtig god kvalitet.